Der kommer Android Auto og Apple CarPlay i flere og flere af vores biler. Men Google har desværre ikke valgt at udgive Android Auto officielt i Danmark endnu. Men i dag vil vi vise jer, hvordan man installerer det alligevel og bruger det på din Toyota. Først og fremmest skal du være sikker på, hvilken version af Android du kører på. For at bruge Android Auto skal du have Android 5.0 eller nyere. Man anbefaler faktisk 6.0 eller nyere. Hvis man har en telefon med Android 10, så ligger det på for standard, og så er det bare at sætte sig ud i sin bil og plukke den i. Hvis du er tvivl om, hvilken version af Android du har, kan du gå ind i dine indstillinger, ned i dine systemoplysninger, og så kan du se din Android-version. Når vi har sikret os, at vi kører på en ny nok version af Android, skal vi være sikre på, at alle vores apps er opdateret. Vi går ind under Play Store, og vi går ind under Mine Apps og Spil. Og så tjekker vi, om der er nogle opdateringer til nogle af de essentielle apps. Så snakker vi sådan noget som Google og de andre applikationer, der hører til. Og hvis der ikke er nogen opdateringer, så installerer man dem. Når vi har sikret os, at vi har opdateret alle vores apps, så skal vi finde ud af, hvilken processor, der sidder i vores telefon. Det skal vi bruge en app til, der hedder Droid Info, så den går vi ind og installerer nu. Når vi har installeret Droid Info, så åbner vi den. Den skal have nogle tilladelser til at køre, så det giver vi den selvfølgelig. Når vi åbner Droid Info, så har vi forskellige tabs, hvor vi kan se en masse information omkring vores telefon. Den, der er relevant for os, det er den, der hedder System. Under System, så er der den, der hedder Instruction Sets, og det er den, vi skal være opmærksom på. Der står der, hvilken CPU-arkitektur du har på. Der kan stå V8, eller ARM V64, V8A, der kan også stå V7, der kan også stå X86 eller X86-64. Det skal vi bruge senere, når vi skal ind og downloade Android Auto. Når vi har sikret os, hvilken CPU vi har i vores telefon, så kan vi fortsætte ind på Google, hvor vi skriver Android Auto APK Mirror. Når vi når til den her side, så trykker vi See Available APKs. Vi ruller ned, og så her, der kan I se, hvordan det bliver relevant for os, hvilken CPU vi har i vores telefon. I det her tilfælde, der har vi den, der hedder ARM 64 V8A. Så det er selvfølgelig den version, vi skal downloade til telefonen. Vi ruller længere ned på siden, og vi trykker Download APK. Nu downloader du filen, og vi giver selvfølgelig OK til den for lov til at downloade. Når filen er downloadet, så trykker vi Open. Fordi det her ikke er en app fra Play Store, så skal man give den tilladelse til at downloade den her og installere den. Så vi får den her pop-up. Det kan se en lille smule anderledes ud på din telefon, men i langt de fleste tilfælde minder det meget om hinanden. Vi trykker Settings, og vi giver Chrome lov til at installere. Vi trykker derfra tilbage. Nu kan vi give Android Auto lov til at installere. Herfra der trykker vi Open. Når vi når til Android Auto-skærmen, er der nogle ting, vi skal give tilladelse til, og vi skal give den rettigheder til at kunne læse sådan noget som beskeder og lignende, fordi det skal jo med op på skærmen på din bil. Vi trykker Get Started, og vi trykker Continue. Vi giver den de forskellige tilladelser, den skal bruge til det. Herfra er vi egentlig klar til at skulle ud i bilen, men vi skal bare lige være sikre på, at vores Google Assistent er sat korrekt op. Vi lukker Android Auto igen ved at trykke på den runde knap og trykker Exit. For at være sikker på, at vores Google-konto er opsat korrekt til det her, så skal vi åbne den Google-app, der er på din telefon. Og nede i bunden, der vil I se nogle forskellige valgmuligheder. Vi går ind under den, der hedder Mere. Herunder der er der en, der hedder Settings. Og under den, så er der tre funktioner, vi skal ind på. Den første er Google Assistant. Vi klikker ind under den. Vi trykker under den tab, der hedder Assistant. Og vi trykker Languages, eller Sprog. Herinde skal vi være sikre på, at den står til dansk, så jeres Google Assistant kan forstå dansk. Vi trykker tilbage igen. Vi går under den, der hedder Voice, eller Stemme. Og her der skal vi sætte den til dansk snak, i stedet for engelsk, som den står til på rigtig mange fra standard af. Og vi gemmer den selvfølgelig. Den sidste hernede med Language Region skal vi også ind og sætte. Den er sat til engelsk på min telefon her også, så den går vi selvfølgelig også ind og sætter til dansk. Når vi har gjort det, så er vi klar til at sætte os ud i bilen. Så er vi ude i bilen, og vi er klar til at opsætte Android Auto. Under opsætningen, der starter Android Auto med at tjekke, om bilen rykker sig. Så faktisk er det vigtigt, at her første gang, der trækker vi håndbremsen. Når vi kommer ud i bilen, så sætter vi selvfølgelig stikket i. Og på skærmen, der skal I give den OK til at starte Android Auto. Nede på telefonen, der kommer der en kort opsætning, man skal igennem. Vi trykker Continue. Og Continue igen. Og herefter, så starter Android Auto op på skærmen. Det første, vi bliver præsenteret med på skærmen heroppe, det er navigationen, eller kortet. Herfra der kan vi vælge nogle af vores foretrukne destinationer.
men vi kan også indtaste nye ved at klikke ind på her, og vi kan trykke destinationen ind med vores tastatur. Man kan også bruge stemmekontrollen, som vi snakkede om tidligere. På iGo'en og på Yaris'en er der altid en fysisk knap herude, og der er også en touch-knap herinde på skærmen. Hvis man klikker på den, så kan man snakke til Google Assistent og sige, hvor man skal køre hen for eksempel. Kør til København. I normal trafik tager det 36 minutter at køre til København fra din nuværende placering i bil. Nede i bunden er der også to andre funktioner. Den første er den her klokke, det er dine notifikationer. Der vil ikke stå i tekst, hvad dine notifikationer er, men der vil stå, at du har for eksempel en notifikation for Facebook Messenger eller en SMS, og så kan du klikke på dem og få dem listet op. Den næste funktion herhenne er menuen til Android Auto. Hvis man klikker herud, så kan man se de apps, man har, som er kompatible med det her system. Hvis du har Spotify installeret, eller hvis du har Google Play Musik eller noget andet, så kan du bruge de her funktioner her op på skærmen fuldstændig, som du vil gøre på din telefon. Med Google Assistant kan du faktisk også bede den om at ringe til diverse kontakter, som du har indkodet. Hvis man klikker hernede på mikrofonikonet, ring til Mads Larsen. Ringer til Mads Larsen Mobile. Så er du klar til at bruge Android Auto. Hvis der er opstået problemer undervejs, eller hvis du ikke kan finde ud af det selv, så kig ned forbi Toyota i Køge, så hjælper vi dig.